I en vidstrakt ørken stod djævlen og iagttog en mand nøje. Manden var Jesus, som var blevet ledt ud i ørkenen af Helligånden og havde fastet i 4 dage. Djævlen tænkte, at dette var det perfekte øjeblik til at friste Jesus, og han sagde: Så du er Guds søn. Så forvandl disse sten til brød. Jesus svarede uden et øjebliks tøven: Mennesket lever ikke af brød alene, men af Guds ord. Djævelens selvsikre ansigtsudtryk stivnede et øjeblik. Kort efter skiftede djævlen sted og førte Jesus op på templets øverste punkt. Der fristede han ham igen og sagde: Hvis du virkelig er Guds søn, så spring ned herfra. Lad os se, om Gud virkelig vil beskytte dig. Jesus svarede endnu en gang roligt. Du må ikke sætte Herren din Gud på prøve. Da djævlen hørte dette, blev han vred og kom med sin sidste fristelse. Han viste Jesus alle verdens riger og deres herlighed og sagde: Hvis du blot vil tilbede mig, vil jeg give dig alt dette. I det øjeblik var Jesus svar mere beslutsomt end nogensinde. Vi bort, Satan. Kun Gud er værdig til tilbedelse. Da selv den sidste prøve ikke lykkedes, indså djævlen sit nederlag og forlod stedet. Selv over for utallige fristelser valgte Jesus Guds ord til det sidste. Lad os, vi som lever i dag, leve et liv, hvor vi sejrer gennem Guds ord.